til algoritmer og til reklamer og så videre, og mennesker, der måtte være uden interesse at tune ind på ens telefon eller et eller andet. Uanset om det er konspirationstanker eller hvad det er. Lad være med at komme med skjulte advarsler og trusler. Kan I ikke godt se, at når man er i den her situation, hvor man er blevet lovet for i forbindelse med ildsforsættelse af et eller andet mand og anklager, terroranklager og ting og sager, alle med underlige ting, som folk ikke kan kende sig ud og griner egentlig op i hovedet af og sådan noget, og bange og helt alene i verden og ikke kan stole på nogen og sådan noget. Kan I ikke godt lade være med de her mærkelige advarsler, så er man da virkelig storsadist, så er man da så kriminel, så man slet burde bo et eller andet sted nede i Sibirien eller andet, med en hel masse mennesker omkring sig som vagter, så man ikke kan komme ud. Så ond er man da. Så er man da nødt til at gemme sig eller andet meget ørken eller et eller andet. Kan I ikke godt lade være med det? Den opførsel, det er jo krigsforbryder domstolen i Haag. Eller skal man da bare lade være med det? Det er jo simpelthen op i pigen og saturere folk, uanset hvor vildt og rart det ser ud i de der menneskers liv, ud til, ikke? Så er man virkelig, virkelig modbydelig, så er vi sgu da på et niveau. Altså, gider ikke også stoppe med det? Folk har det da helvedes til. Det er nok ikke bare mig, der er følsom, men det er en meget fin egenskab, vel? Kan I stoppe med det, og så komme til sagen, eller lade folk helt være? Det er da fuldstændig det, der er så usympatisk. Så hvis man griner af det, så kan man sgu da lige så godt være... Så kan man sgu da lige så godt have udstødt omkring en eller anden diktatur, eller kongedømme, eller præstestyre, eller fyrstestyre, eller et eller andet meget alvorlig diktatorisk stat et eller andet sted, så er man sgu da ikke det, man kender til. Så er man da virkelig, virkelig syg. Så er man da totalitær. Så er man da, så er man selv ekstremist. Så er man da, så er man da på det niveau, hvor man kan dømme sådan noget for nogle meget alvorlige krigsforbrydelser. Ikke? Og gider ikke at stoppe med det. Fuldstændig sindssygt. Tak skal jeg have. Tak.